til Norge, til Holmestrand, ind i bunden af Oslofjorden. Ja, det gør det. Vi skal op for at kalibrere vores videnskabelige ekkolod, som er fabrikeret i Norge, og de formodes at være bedst til at kalibrere dem deroppe. Et ekkolod? Hvad bruger man egentlig det til? Ja, et ekkolod bruger man jo principielt til at se, hvor meget vand der er under kølen, men man kan bruge dem til mange andre formål, blandt andet til fiskesyning, og det bruger trålerne til i udstrakt grad. Vi bruger det egentlig til samme formål, men det bliver behandlet videnskabeligt, så man kan få en idé om, hvor mange krill der er i haven omkring Sydpolen. Og krill, det er en form for krebsdyr, ikke? Ja, krill, det er, minder meget om rejer. Ret små rejer, som valerne lever af. Og der er masser af dem i haven omkring Sydpolen, blandt andet fordi der er ret få valer tilbage, beklageligvis. Og det understreger du? Jamen, sanden, ja. Vi ser... Rovdriften har I kunne mærke dernede, eller? Vi kan jo ikke sige, at vi mærker så meget til dem, men man læser jo ældre beretninger om skibet, der kom dernede, og dengang var der masser af valer, og i dag ser vi dem yderst sjældent, og det kan vi da kun være de første til at beklage, fordi det er virkelig et fantastisk syn at se de store dyr bolde sig i havet. Anders Sørensen, kunne du ikke over for os andre, som ikke har været på Sydpolen, måske fortælle lidt om, hvad er det egentlig, man oplever dernede? Du nævnte valerne. Ja, det er desværre ikke så meget, vi oplever valerne, men det er ganske imponerende, når vi ser dem en gang imellem, kommer til overfladen og samtidig måske bliver jagtet af spækhugger, så får de ekstra fart på. Men derudover er det jo især isbjergene, som vi bemærker. Det er jo, ja, det er et fantastisk syn. Det er et naturfænomen, det man ser der. Ja, det er det, men sandt. Man ser jo først nogle ganske få stykker små stumper, og de bliver fotograferet. Især jo alle de, som ikke har været dernede før. Og ja, efter nogle få dage, ja, så er de ikke så imponeret over dem mere, men der bliver flere og flere, og i visse områder findes de simpelthen i tusindvis, og det er et fantastisk imponerende syn. Så er der pingvinerne. Ja, det er der. De står... Først så står de på nogle isflager her og der, og kigger interesseret på skibet, og næsten hilser os velkommen igen fra sidste år. Og, jamen er det sådan, når I ligger til iskanten, at I kan gå ind til dem, eller? Ja, det kan vi mindst, hvis vi går ned på... Vi sætter en stige ned på fastisen, når vi har fået tøjet dertil. Og hvis vi går hen til pingvinerne, ja, så flytter de sådan lidt uroligt på sig. Men hvis man så står stille her, og så venter lidt, så er de så nysgerrige, så de kommer ind og kigger på os, og ja, de er meget nysgerrige. Det er de bestemt. Og ja, det vil man kalde tamme. De er absolut ikke bange for mennesker på nogen måde. Ja, vi ønsker jer en rigtig god tur derned, og kom godt hjem igen den 15. maj næste år. I dag, lørdag den 18. oktober, hvor vi sender denne udsendelse, ja, der er I jo faktisk helt fremme ved kysten af Australien, ikke? Jo, der er kun nogle få dage, til vi er i havn i Fremantle, og gør klar til at tage alle vores ekspeditionsmedler ombord, tage helikopter ombord, tage videnskabelige udstyr ombord, og som noget af det vigtige, tage post og grøntsager ombord til de folk, som bor på stationerne i Antarktika. Der er stor jubel, når vi kommer ned til stationen, og de får fat i posttækken og hører fra deres familier bekendte, som jo de ikke har set i 9-10 måneder. Og med disse ord, der lægger vi den første gramofonplade på i udsendelsen. Hvad skal vi høre? Lad os høre Joni Mitchell. See you sometime. Where are you now? Are you in some hotel room? Does it have a view? Are you caught in a crowd or holding some honey who came on to you? Why do you have to be so jive? Okay, hang up the phone, it hurts, but something survives. Though it's undermined, I'd still like to see you sometime. I'm feeling so good, and my friends will tell me that I'm looking fine. Running the woods, I spring.
of fame, 'cause I tasted mine. I'd just like to see you sometime. Pack your suspenders, I'll come meet your fame. No need to surrender, just wanna see. I couldn't take that all on men with a head full of questions and pipes sewing the hopes cut so slim. I'd just resign, but I'd still like to see you sometime. I would sure like to see. Nu er jeg gået ned under dæk, og jeg kom ned i det, der hedder sumpen, som besætningen kalder det her ombord på Nelladan. Og jeg er i bagbords side. På skiltet her står to messemænd. Lad os prøve at se, om de er hjemme. Kom ind, bliver der råbt. Undskyld, må jeg forstyrre et øjeblik? Det er godt. Det er jo svært at komme hen til jer. Der er ikke for meget plads her, hva'? Nej, men vi klarer den. Okay, lad os høre. Hvem har vi egentlig her? Steffen Jørgensen. Steff Jørgensen, ja. Og Erik Jensen. Erik, der er jo ikke for meget plads, hva'? Nej, der er ikke så meget plads hernede. Det er der ikke. Men vi holder det ud i hvert fald. Ja, kunne du ikke prøve at beskrive over for os andre, hvordan jeres luga egentlig ser ud? Ja, det er ikke så svært, altså. Det er jo et ganske almindeligt lille kammer. Jeg ved ikke, hvor mange kvadratmeter der er hernede, men vi bor to mand herinde, og vi har faktisk ikke ret meget plads sammen. Og altså det, når man kommer ind ad døren, vi har hverken bad eller noget som helst på kammer, og det er bare lige en håndvask og sådan. Men alligevel bliver der plads til en blomst. Ja, der bliver altid plads til en blomst i hvert fald. Ja, det gør der, det hører med. Det hører med til hyggeligheden i hvert fald. Ja. Steff, to mand er I på samme kammer her. Det er noget med, at kemien også gerne skulle passe, så hva'? Det, altså vi kunne godt bo alene, hvis vi ville. Men vi har boet sammen før i et år. Så vi har valgt at bo sammen igen, i stedet for at bo alene hver for sig, fordi vi har det skide godt sammen. Se, nu står der messemænd ude på jeres dør her. Hvad betyder det? Det er sådan set et vildt begreb, fordi når vi sejler fra Danmark og til Australien, så laver vi faktisk ikke messemandsjob, så laver vi en form for matrosarbejde. Altså, vi banker rust på vinduer og maler vinduer og maler badeværelser og sådan noget lignende der. Når vi så får passagerer ombord i Australien, så foregår det helt anderledes. Så arbejder vi med passagererne. Godt. Steff, vi skal høre, hvor længe har I egentlig sejlet? Jeg har sejlet 4 år. Og Erik? Det kan være, du kan komme lidt tættere på mig en gang, Erik. Jo, det kan jeg. Jeg startede i 80 med at sejle som mestring i ØK. Og så har jeg fortsat lige siden her, og så har jeg været herinde i JL i et stykke tid også. Steff, sådan en dagligdag for jer ombord, hvordan ser den egentlig ud? Mens vi går dagmænd, så er det faktisk 7-4 arbejde. Men ellers så starter den klokken 5, og så slutter den, alt afhængigt af om man har kaffevagten med passagerne om aftenen, så slutter den først klokken 9:30. Og så har man et break der midt på dagen fra 1 til 4, hvor man så går ned og sover rundt den lange arbejdstid, der er, og man skal tidligere op. En ting er arbejde, noget andet er fritid. Hvad får man egentlig fritiden til at gå med, Erik? Ja, vi får fritiden til at gå med alt muligt forskellige. Vi har bordtennis ombord, bankospil, og vi læser meget, og vi holder nogle turneringer i bordtennis og dart. Og nu siger du, at I læser meget. Jamen er det sådan, I har jeres eget bibliotek, eller? Ja, vi har vores eget bibliotek ombord, og der findes mange gode bøger der, vi kan få tiden til at gå med. Og så kan jeg se, at I spiller musik. Ja, det har jeg godt nok ikke været med til, altså, men der er nogen her ombord, der spiller musik. Og hvad er det, popmusik? Ah, det er mere sådan hen af heavy rock, det. Heavy rock? Ja. Og det må så være Steff, hva'? Du slår en bassdreng.
Ja, jeg har tænkt mig at spille noget bas den her gang. Jeg har spillet noget trommer i band før i tiden. Men det er grund for skæg. Det er bare for at få tiden til at gå og hygge os sammen. Det får du fritiden til at gå med, så at spille? Nej, jeg er nok mere barn, end jeg spiller. Nå? Ja, vi bruger meget tid i barn sammen, alle sammen. Er det sådan for socialt samværs skyld, eller? Det er det også. Det kommer an på, når vi er på varmen, så sidder vi på dækket sammen og spiller dart og sådan noget. Men når vi sejler ned på kulden, så det er nok socialt samvær. Men det er også, jeg tror også, det har noget at gøre med damperne her, ligesom institution. At man er ikke bare sammen, når man er ude at sejle, vi er også meget sammen, når vi er hjemme. Vi skal lytte til lidt musik igen. Jeg ved ikke, hvem der skal lægge gramofonpladen på. Yeah. Det er dig? Ja, det kan jeg godt. Okay. Men jeg ved ikke, jeg vil gerne give en hilsning til min familie derhjemme i hvert fald. Og til min dame, som også sejler der. Jeg vil gerne give en hilsning til mange gange. Og hun sejler også? Ja, hun sejler på Oslo-ruten. Ja, Steff, hvad siger du? Hvad skal vi høre musik? Vi skal høre Judas Priest, Breaking the Law. Nej, tak. Ja, nu er vi næsten kommet ned i bunden af skibet, og her står vi jo nede omgivet af diverse toldfri varer. Jeg er nede hos hovmesteren, og det er Ruben Nielsen. Dag med dig. Dag med dig. Må jeg forstyrre dig et øjeblik, Ruben? Ja, det kan vi nok. Vi kan måske også handle ind imellem, hvis folk ikke skal trække for lang tid ud. Ja, hvem ved jeg ikke? Nu står de i kø derude. Det kan være, du lige skal spørge dem en gang. Skal I have noget? Skal du have noget? Ja, klokken er ved at være 18.30 deromkring, så er det åbent i købmandsbutikken, eller? Nej, normalt så åbner vi klokken 7, men omstændigheden er jo, at vi skal nå det hele. For når vi er færdige med handlen her, så skal jeg lave toldlister til ankomsten over i morgen. Mm. Og så er der ikke for meget tid at fjolle med. Ruben, vi forlod Aalborg. Hvilket togt er det, du er ude på med Nella Dan nu? Til Sydpolen? Ja. Det er nummer 20. Hvorfor bliver man hængende på sådan en arbejdsplads her? Nå ja, det er jo, der er mange forskellige årsager til det. Der er blandt andet, det, der hedder pengene i det. Og det er penge for mig. Er det mange penge, man tjener på sådan en tur? Ja, det kan jeg godt sige. Det er det faktisk. Jeg tjener mere, end jeg vil gøre andre steder. Ja. På de 8 måneder, ja. Der tjener du en hel årsløn, eller? Ja, det gør det i hvert fald. Det er godt. Men Ruben, hvornår begyndte du egentlig på Nellerdan? Ja, på Nellerdan begyndte jeg i 74. Altså, jeg har haft Talerdan og Makkerdan og Perlerdan.
på Sydpolen også før den tid. Kunne du ikke fortælle os andre lidt om dine oplevelser? De må jo have været mange, hva'? Det har nok været mange, men dem har jeg sgu nok glemt. Jeg tager det efterhånden som selvfølgelig, ikke? Det kan man lidt være med. Men hvis vi nu vender tilbage til sidste år, hvor I lå 7 uger indspærret i Sydpolens ismasser der. Nå ja, ja, kokken var død ovenikøbet, så jeg havde ekstra meget at lave. Men hvad skete der egentlig? Faldt han ned, eller? Ja, den meget stejle lejder, du kan se der. Han var på vej op med en bakke med kartofler i hånden, men uden at holde fast. Og så gav jeg skivet et lille bitte ryg, og vi var stadig, der var vi stadig på vej ind igennem isen. Og så faldt han bare ned og slog hovedet ned mod et jernskot. Nu forlader man jo Aalborg, og vi er på vej til Holmestrand i Oslofjorden. Og derfra går det jo som sagt til Frankrig og videre gennem Suez til Australien og Fremantle, hvor i omkring den 18. oktober, ja, der vil jo næsten gå til kaj der på det tidspunkt derude. Og det er jo en lang tur. Hvad gør man egentlig som hovmester? Fordi det er jo noget med at disponere med indkøbter. Ja, der... Det er jo ikke et almindeligt husholdning, du kører ombord her. Nej, det er lidt større. Men man gør det, man har jo nogle erfaringer fra tidligere år, og så kalkulerer man lidt. Men find ud af, hvad folk de vil have. Det veksler fra år til år. Det er håbløst. Men hvis du nu skulle fortælle den almindelige husmor, hvad du egentlig har købt ind af kødvarer, kunne du ikke fortælle det? Det er jo tons, vi taler om, ikke? Ja, det er tons. Jeg vil nok tro, at vi ligger med kød, flæsk og pålæg. Og en del fisk og fjerkræ også. Der ligger vi omkring 6 tons, altså 6.000 kilogram. Og så når vi så kommer derud, så skal vi vel have en 4 tons mere okse- og kalvekød, så det bliver sådan 10 tons. Og så skulle du have nok til maj næste år, eller? Ja, så skulle vi have nok til at komme hjem. Men det meste, det køber I i Danmark? Ja, vi køber afhængig af priser og kurser på valuta og sådan noget. Nu i den senere tid har den australiske dollar jo droppet gevaldigt. Det så lige i avisen i dag, den lå i 4,90 kr. Og for 2 år siden, der gav vi 9,30 kr. Så nu er det tiden at købe varer derude, ikke? Hvor mange penge har man egentlig opereret med som hovmester der, når man taler om madvarer? Ja, det er jo... Nu er jeg privat enterprise, så det er jo noget helt andet. Mange penge man har, det kan jeg ikke sige, men jeg kan da sige, at den her udprovisering her, den her gang, hvad var det, det var? Det var noget omkring 600.000 i danske penge. Okay, du skal videre med at handle her, og vi andre, vi skal lytte til lidt musik. Gruppen, inden du tager mod den næste ordre her i døren, de står jo i kø herude, og jeg har optaget dig. Tag din tid fra dig. Hvad skal vi høre af musik så? Jeg vil høre Fast Water, en Miss Behavet. No one to talk with, all by myself. No one to walk with, but I'm happy on the shelf. Ain't misbehaving, I'm saving my love for you. Yes, just for you. I know for certain the one I love. I'm through with flirting. It's you that I'm thinking of. Ain't misbehaving, I'm saving my love for you. Sotting over there in the corner. Don't go nowhere, what do I care? Your kisses are worth waiting for. Believe me, don't stare at me. Got no place to go. I'm home about 8 at my neighbor's radio. I can't afford
in misbehaving. I'm saving my love for you. Vi er kommet ud på den anden side af Hals, og det vil sige Hals Bare. Vi er faktisk ude i Kattegat nu, og jeg er gået om på agterdækket af Nella Dan. Lige ovenover mig, der har vi helikopterdækket. Men herude på agterdækket, der finder vi bådsmanden, og det er Benny Nielsen. Benny, hvad står du og laver her? Jeg er ved at kvalte trods op i øjeblikket. Hvis ikke vi gør, så kan det blive noget forfærdeligt moras, inden vi får dem sorteret ud igen. Når sådan to trosser på 220 meter, de ligger kvejlet ind i hinanden. Så er det fuldstændig håbløst at få tøj. Nu laver det jo en frygtelig larm nedenunder os her. Hvad er det, der foregår? Ja, det er styremaskinen, du kan høre. Og styremaskinen, det er jo så den, der hjælper til med at dreje roer. Er det første gang, du er med Nella Dan? Nej, det er jeg ikke. Jeg har været her nogle år. Har du det? Ja, det har jeg. Hvor mange? Og jeg tror, jeg har været siden 72. Hvis man nu er hurtig der med regneren, ikke, så må du blive noget med en 13-14 år, ikke? Det er min 13. sæson, ja. Ombord på dette skib? Ombord på Nella, ja. Hvorfor vender man tilbage her? Fordi det er det eneste skib i den danske handelsflåde, som laver det, vi gør. Førhen, der sejler vi jo på Grønland om sommeren, og så Sydpolen om vinteren. Men det eneste, siger du, ja, vil det sige, det er det eneste skib, hvor man endnu kan være rigtig sømand, eller? Nej, ikke det eneste, men det er et af de få skibe, hvor man kan. Hvor du har bum, tovværk, og du har... Hvis det er sådan, du er i dårlig humør en dag, og du kommer ud og hiver lidt i tovværket, så kan du komme af med dine aggressioner. Nå, det kan man godt. Helt sikkert. Du behøver ikke at fare rundt og banke på nogen for at komme af med dem. Ja, er det det der charme? Helt sikkert, og så har vi selvfølgelig også det, at vi, da vi ikke kan slæve de der havnearbejder med ned til Sydpolen, så vil det sige, at vi skal selv los dernede. Så vi er både søfolk og havnearbejder samtidig. Benny, du er bådsmand ombord. Ja. Nu er det jo ikke hverdagsbegivenhed sikkert, at du kvejler tovværk op, vel? Nej, det er ikke hvad. Er det bådsmandens job? Det er også alt, hvad der har med dæksbesætningens arbejde at gøre, der er jeg involveret, ja. Og hvad vil det sige så? Det vil sige... Du er en slags formand, kan man sige, ikke? Det kan man roligt sige, ja. Så jeg sætter dem i arbejde på en eller anden måde med at fortælle dem, at nu skal vi have vasket skivet ned, eller vi skal male her, og vi skal banke rust der, og... Og eller hvis det er sådan, at trosserne lige skal stue sig vejen, ja, så gør vi det. Men vi hjælpes ad. Vi er en familie på dækket, og så er det lige godt, hvem det er. Det gælder også styrmandseleveren. Nu er det jo fantastisk, som en, der ikke er vant til at komme ombord på polarskibet her, og opleve, at det er jo genganger de fleste af besætningsmedlemmerne. Cirka 2/3 af de 32 mennesker, der er ombord på skibet her, og som udgør besætningen, det er et genganger. Hvorfor vender man tilbage og tilbage igen? Atmosfæren. Hvordan vil du beskrive din arbejdsplads da? Som en af de bedste i Danmark, vil jeg nok sige. Fordi for det første, så er du fri som fuglen herude. Du får frisk luft, når vi går ned over masser af sol. Og når vi så kommer på den anden side af kloden og går ned over til Sydpolen, så får du masser af kulde. Så er det så op til dig selv, om du vil fryse fingrene eller tage vand derpå. Så jeg synes lige, inden vi to runder af herude på agterdækket, vi lige skulle fortælle lytterne lidt om, at oprindeligt var Nella Dan bygget som et rent fragtskib. Men det er det jo ikke i dag. Det er jo også lidt af et forskningsskib, ikke, med laboratorier, helikopterdæk ovenover os. Og endelig så har I jo en hel trålerrampe her bagved. Altså man kunne egentlig godt tro, det var et fiskeskib også. Vi er faktisk en fiskekutter. Ja, for I har sådan en rampe her om agter.
Ja, den bruger vi, når vi, når vi fisker. Og det er, jo ikke store fisk, vi går efter. Det er jo havbiologiske undersøgelser, vi kører med. Og det er udelukkende krill og småfisk og hvad vi ellers kan plukke op ned fra i stedet. Når vi fisker krill, så sker det fra en 30 meter ned til 100 meter. Og når vi så ellers går efter det småskravl, de godt vil finde ud af, hvad der lever dernede, så går vi samtidig ned til 1000 meter. Og det er jo interessante ting, der kan komme op dernede fra. Når den australske regering, og det er jo den, der stiller videnskabsmændene til rådighed ombord på skibet her, når den australske regering gør det, så hænger det jo blandt andet sammen med, at man ligesom vil se, om det fiskeyngel, der er nede omkring Sydpolen, om det kan bruges rent industrielt set, ikke? Ikke kun det. De kører blandt andet med krillene for at finde ud af, hvor meget man kunne tillade sig at tage dernede i forhold til de dyr, der er. Nu tænker jeg specielt på valer og pingvin og sådan noget, som spiser krill. Altså sådan, at man ikke fisker det tyndt? Ikke alene fisker det tyndt, men man har fundet ud af, at der er masser af protein i krill. Og der skulle jo være, i krillen skulle der være protein nok til hele jordens befolkning, hvis man ikke overfisker det. Du oplever noget på dette skib? Helt sikkert. Det er et skib, hvor man kommer ud for noget, som man ikke gør i et normalt stykkegods. Og eller i en containerbåd. Livet for dig? Helt sikkert. I forhold til at sejle på hvilken som helst anden damper. Ja, det vil der jeg nok se. Der skal ske noget, før du går fra bord her. Nej, det er ikke nødvendigt. Jeg har lagt billet ind for at blive kustodet, når skibet bliver lagt op. Skal vi lytte til musikken så? Ja, det er i orden. Hvad skal vi høre? Ja, vi skulle jo gerne høre Kim Larsen, fordi det passer nok en smule på mig. Med den der sømand, vil den bromme? Ja, hvorfor ikke? Okay, ha' det godt. Jo, tak. Hvem banker på min dør? Spurgte Pibermyn. Det er bare mig, min skat, du høj. Sja, sjømand, jeg vil den fromme. Jeg kommer i min landgangsdøj. Sja, sjømand, jeg vil den fromme. Jeg pløjer søen til min død. Jeg slås og drikker godt med mjød. Og helst i whisky rundt jeg flød. Sagde sjømand, jeg vil den fromme. Jeg vil lukke op for dig. Jeg vil lukke op for dig. Jeg vil lukke op for dig. Sagde Pibermyn. Luk op, luk op i Neptuns navn. Sjæsjemanden vil den fromme. Jeg sejler lige i din favn. Sjæsjemanden vil den fromme. Jeg bliver hos dig det halve døgn. Og jeg skal fylde dig med løg. For du skal med mig op i køj. Sagde sømanden vil den fromme. Ja, jeg ved ikke, om lytterne kan høre det, men vi står faktisk lige ved siden af maskinrummet. Og det gør vi sammen med Donkeymanden ombord på Nellerland. Det er Kurt Bæk, og du er Vellenbo. Ja, det siger de jo. Jeg kommer fra Frederikshavn. Ja, dialekten afslører dig allerede, hva'? Ja, det kan man jo ikke lyve sig fra. Nej, men det er jo heller ikke det værd. Nej, vi har godt nok. Kurt, hvad vil det sige at være Donkeymanden? Ja, hvad vil det sige at være Donkeymanden? Ja, det kommer jo fra de gode gamle skibe, da de her fyrbøder ombord skulle passe de forskellige kedler. Nu om dagen, det er jo mere eller mindre filter, sådan noget, som man skal rense. Og ja, en slags motormand, eller? Ja, det er en slags motormand. Men altså, jeg har mit job at passe de forskellige filter, sørge for, at de er rene og sådan noget. Og så går jeg som motormand og hjælper med at gøre rent og male og hvad det nu er. Ja, nu kommer der nogen her, der skal forbi. Og sådan er der jo travlhed på det lille skib her, hva'? Ja, særligt når man lige sejler fra Danmark, ikke? Så skal folk jo ned med deres radio og bagage og hvad de nu har, og hvad de nu har kørt på ugeførsel og sådan noget. Den larmer jo godt, den gamle der, hva'? Ja,
Det er jo en gammel dame dernede, den er fra 61, så... Den har måske også et navn, eller? Ja, det er mor Olga. Er det mor Olga? Ja, den hedder mor Olga. Altså, mor Olga, hun skal have to klap, før vi starter, og så skal hun have klap, når den stopper. Din hverdag ombord på Netterdan, hvordan er den? Ja, den starter klokken 6 om morgenen. Vi bliver på uge klokken 5:30. Og så får vi lige en kop kaffe og starter klokken 6, og så går jeg ned og starter med at rense min centrifug. Brændoliecentrifug og smøroliecentrifug. Og når jeg har gjort det, så får jeg at vide, hvad jeg skal så resten af dagen. Og så har vi kaffepauser ind imellem og frokost og sådan noget. Så det kører normalt, hvis vi ikke har... Det kan jo ske, at vi har et stempeltræk eller en udstillingsbiletil, der skal trækkes. Det er, hvad der kan ske. Hun har jo mange køretimer dernede. Ja, og det kan også godt ske i Rumsø, sådan noget, ikke? Jo, det har vi prøvet før. Blandt andet nede i Rødehavet, hvor vi har været op på 64 grader nede i maskinen. Det er ikke sjovt. Hvad gør man så? Ja, vi må knokle til, vi er færdige, så holder vi pause bagefter. Nu siger man jo, alle sømænd er vilde med piger, ikke? Men piger er der jo ingen af her ombord. Nej, vi har en, men hun er fredeklasse af. Det er en, der hedder Jenny. Hun kommer fra New Zealand. Og det respekterer vi. Hun har en fast fyr, og der er ikke noget med det. Hvad der sker? Ja, der er en eller anden alarm ned i maskinen. Enten på en eller anden temperatur eller noget der. Nu har vi lagt stille så lang tid, så det skal jo lige justeres ind til en daglig dag igen. Men fortæl mig lige til slut, Kurt. Det der med piger ombord, er det et problem? Nej, ikke her ombord, for vi respekterer det. Og hvis først damen nogen siger, hun har en fast fyr, så er det i orden. Eller hun har en i land, der er ikke nogen problemer. Det kan man jo ikke komme til at savne. Selvfølgelig kan vi da det, og når vi har en chance til at gå i byen, så gør vi da også det. Det er da klart. Vi skal jo op og have en kop øl eller op og have lidt sjov og ballade. Der er ingen, jeg tror der ikke, der er ret mange mennesker, der kan holde ud. For eksempel at have en fisketur på 100 dage, hvor der ikke er nogen damer og sjov og lir på skib. Så tager vi jo revanche, når vi kommer til Australien igen. Lige nu går vi jo op langs kysten af Vendsyssel. Ja, det er dejligt. Hvad tænker man? Ja, jeg har været hjemme siden maj måned, ikke? Så kan det være nok, eller? Ja, det mener jeg. Det har været rigende nok til mig. Jeg er kun mig selv, men det er værd med dem, der har familie og børn, ikke? Det er måske nok en lang tur at sige farvel til familien, ikke? Nu er jeg mig selv, og jeg er allerbedst, når jeg er ude at sejle. Selvfølgelig længes jeg også efter kammerater og sådan noget. Og lige så godt, som man ser, at man sejler forbi, lige så godt har man, når man kommer hjem igen. Når man ser Kronborg om styrbord. Ja, særligt det. Og jeg kan godt lide det, selvom jeg ikke kommer derfra, for eksempel fra Frederikshavn. Jeg vil da helst have, at man ser lige Skagen, Fyr der og ind til Frederikshavn. Men Kronborg, det gør mig heller ikke noget. Bare det, man ved, at man kommer til Danmark. Det er jo rigeligt til mig. Godt. Tak skal du have, Kurt. Hvad skal du nu? Ja, hvad skal jeg nu? Jeg er fri. Jeg vil ned og hygge mig sammen med de andre. Lige lære de andre nye at kende der. Få en lille kop øl ned i baren, eller hvad vi nu kan finde på. Mens du går dernede, skal vi andre så ikke tage og lytte til en grammofonplade. Hvad skal vi høre? Ja, nu har vi også så meget sjov her ombord, blandt andet en, der hedder Darfø, han er for Peter Belli med Teddybjørn. Så jeg vil gerne have de tre hvide duer med Jottelbjørn. Afskeden tog hårdt på mig, men jeg ville gå, jeg på andre lande så. Dig min egen.
kan jeg indse, at det er skønnere der, hvor du er. Tre buler flyver nu ud, ja, til dig, de har mit bud. Tre hvide duer. Vi er blevet nede ved maskinområdet. Nu mødte vi jo lige tidligere donkeymand Kurt Bæk. Og nu skal vi så hilse på skibets maskinchef, Erling Helslev. Og ja, her er der ikke så meget støj, som der, hvor vi stod før. Nej, det er der ikke. Der er jo lidt lydisoleret fra maskinrummet, det er jo nødvendigt. Der skal folk ikke sove. Skibet er jo så lille, så sovekabinerne ligger temmelig tæt på her også. Ja, I bor meget tæt, kan man sige. Det gør vi. Skibet er ikke så stort jo, så det blev bygget for 25 år siden. Der var ikke så store faciliteter dengang. Men det er godt nok. Absolut. Det er et dejligt lille skib. Er det det? Ja, det tror jeg nok, du kan næsten høre alle folk sige ombord efterhånden. De kommer jo tilbage år efter år, de fleste af dem. Når du siger det, Erling Helslev, er det så på baggrund af erfaringer fra andre skibe, eller? Ja, især for blandt Tore Tangbåde, hvor jeg har sejlet med, hvor kammerne var så store. Der sad man på kammerne en 28 stykker, for der kunne man nemt være, men det kan man ikke her ombord. Derfor kommer vi mere sammen, og vi er mere sammen hele besætningen. I den anden skive, der var det tit sådan mere grupper af officerer, der holdt sammen et sted, og de mener et andet sted, men her der er alle mand, der er sammen. Vi hørte lige før Kurt Bæk fortælle, at maskinen her, hun arbejder godt, og så hedder hun Olga. Hvor stor er Olga egentlig? Ja, det er en 8-cylinder BRV-motor, 35 cm i stempeldiameter, og har 2.500 heste, når vi kører alt det, den kan trække. Normalt, når vi kører fuld knald, bruger vi omkring 2.100 heste. Og så kan hun skyde skibet igennem vandet med en fart af 12,5 mil, ikke? Ja, 12-12,5 knop, ja. Det er sådan en normal hastighed, vi sejler med. Og 75 meter lang er skibet, som sagt, og noget med en 14,6 meter bredt. Det er jo meget kompakt. Det er meget kompakt, og det er jo, fordi det er bygget af så svært stål også for at modstå de ispres, vi kan risikere at ryge ind i og komme ud for nede på Sydpolen. Hvordan er arbejdspladsen egentlig? Hvordan ser den egentlig ud for maskinchefen ombord? I er dig og så... Vi er 8 mand i maskinen sammenlagt. Maskinchef, 2 mestre, 2 assistenter, en donkeymand og 2 motormænd. Det er den normale besætning for den her. Og I kører så i treholdsdrift, eller? Nej, vi kører med vagtfrit maskinrum normalt, undtagen når vi sejler is. Der kører vi faktisk med 2 eller 3 holdskift med en mand hele tiden nede på vagt for sikkerhedsmæssige årsager. Hvad så på frivagten? Hvad får du tiden til at gå med? Jeg har ikke nogen decideret vagtørn på noget tid, for jeg tilrettelægger selv min arbejdsdag, men jeg har rigeligt at se til med meget skriftligt arbejde, plus jeg er også med i maskinen mange gange med småoverhalinger og skal tjekke de forskellige ting. Hold Hvad er det for eksempel for skriftligt arbejde, du udfører? Maskinrapporter og bunkerrapporter, alt med olie, hvad der kører. Gud, hvad mad vi bruger, store, der skal bestilles hjem og alle disse ting. Vi siger tak, fordi vi måtte møde dig og skal lytte til dit musikønske. Hvad skal vi høre? Jeg vil godt høre South of the Border. Det er noget af det bedste, jeg har hørt længe. Upon the face, and it was fierce, and we were
Så er vi kommet op på broen ombord på Nelladan igen, og vi står egentlig lige bag det egentlige styrhus. Claus Eriksen, hvor står vi henne? Vi står i bestiklokalet, der hvor styrmanden har deres kort, hvor vi har vores navigationsinstrumenter. Det er sådan set det sted, hvor styrmanden han arbejder mest, når han er heroppe. Meget af hans tid går jo med bare at kigge og så se, at vi ikke sejler ind i noget. Og ligesom for at vide, hvor han er henne, så har han så de her instrumenter, du ser omkring dig, til at hele tiden at hjælpe sig med at sætte kursen ud og sætte positionen ud. Claus, du er styrmand til livet. Ja, det er jeg. Og du skal nu i gang med din egen karriere her. Ja, jeg er så småt i gang jo, men det foregår sådan, at jeg har først gået 5 måneder på en søfartsskole. Og derefter skal jeg så have en sejltid på i alt 20 måneder. Og når jeg har overstået min praktiktid, som det hedder, skal jeg tilbage og læse på en navigationsskole i 2 år. Og så er jeg faktisk udlært styrmand. Ja, hvor langt er du fremme nu? På nuværende tidspunkt, der har jeg sejlet i 1 år. Godt og vel. Så når jeg kommer hjem her fra Nella, så lige før jeg kan gå på navigationsskole igen. Ja, for det er 8 måneder, du skal være i søen nu. Ja, godt og vel 8. Det er lang tid, hva'? Det er lang tid, ja. Og det er nok også en af de, skal man sige, største gener, der er ved at tage på den her tur. Men jeg tror, oplevelsen i sig selv, den langt opvejer det. Til gengæld, Claus, så har jeg mødt en hel del af besætningen nu. Af de 32 personer, I er ombord. Og sammenstemmende, der fortæller de, at der findes faktisk ikke noget bedre skib i handelsflåden. Altså, det er en god arbejdsplads, siger de. Jeg tror helt bestemt, de har ret. Det tror jeg. Nelladan er, som du måske også har fået at vide, en af de sidste gamle skibe i den danske handelsflåde. Det vil sige et skib, hvor der er fantastisk mange mennesker ombord. Og det gør, at man har tid til en masse ting, foruden det at arbejde. Man har tid til at lave en masse sjove aktiviteter med hinanden. Og ikke det mindst gør, at det er en god arbejdsplads at være på. For det er jo ikke bare vores arbejdsplads, det er jo samtidig vores hjem. Vi skal lytte til lidt musik. Hvad skal vi høre, Claus? Jeg synes, vi skal lidt apropos i dag, og så spille Sailing med Rod Stewart. Sailing, I am sailing.
Mm-hmm.